Jeg vil godt bede dig om at fortælle en lille smule helt forfra, sådan at jeg får min historie fortalt. Umulige forældre, anoreksi, ulykkelig kærlighed. Der er sådan set nok at tage fat på, og teenager og unge voksne har igennem 36 år ringet ind til stemmen, I kunne høre her i radioen, for at få hjælp og råd, og simpelthen måske bare et øre fra en, der godt gad lytte. Der blev åbnet for telefonsluserne på radioprogrammet Tværs. Du sagde lidt om, at det var svært at snakke om noget derhjemme. Første udsendelse var i 1972, og frem til i morgen har unge kunnet ringe ind og snakke om deres problemer. Hvordan vil du beskrive dit og din mors forhold, dengang du var mindre? Tine Bryl har gjort samtalen med unge i øjenhøjde til sit varemærke. Jeg vil godt bede dig om at fortælle en lille smule helt forfra, sådan at jeg får din historie fortalt med din egen mor. Nogen, der hører fra hende. Altså hun tog hjemmefra, Ja. da hun var ganske ung, eller hvad? Hun var 16 år, da hun flyttede. For søren. Ja. Så hun har virkelig gjort oprør. Ja. Hvad gjorde hun oprør mod? Altså min mor kunne godt virke enormt uretfærdig og hård. Og det skal altså ikke være de baner, jeg går. Som din mor er gået? Ja. Hvorfor gjorde du det så? Fordi det er det, der giver allermest mening for mig. Det har ikke, jeg vil ikke lave det samme, som hun lavede, men det er det mest meningsfulde for mig at gøre. Jamen, er det fordi, du føler, at du så gør noget, som din mor ville være glad for? Nej, min mor, hun var ikke... på den måde var hun ikke. Der skulle jeg gøre, hvad jeg havde lyst til. Ja, men derfor kan det godt være, at du har de tanker. Ja. Altså er du i hvert fald et eller andet sted i forbindelse med det, din mor valgte. Forstår du, hvad jeg mener? Ja, det kan godt være. Ja.